Hej, Mark fra EasyClean. Jeg sidder her med vores EasyBrush rengøringspakke, og det jeg rigtig gerne vil vise jer, det er egentlig, hvad den indeholder, men også hvordan man samler den, og hvordan man bruger den, og hvad de forskellige klude de kan bruges til. Til at starte med, når du modtager din pakke, så får du 2 forskellige størrelses hoveder. Til de hoveder, der er der 2 forskellige typer velcro til, som bare skal sættes på, og det gør altså, at både klude og svampe kan sættes på uden problemer. Du får selvfølgelig også en oplader med. Selvfølgelig får du maskinen med, og så har vi også teleskopstangen. Teleskopstangen den kan nemt samles ved bare at skrue sammen. Ligeledes der kan du nemt åbne den for at forlænge den. Og så skrues den faktisk bare på EasyBrushen. Så hvis du har brug for at komme op i højderne eller ned i undgå nogle akavede stillinger, så kan du nemt og hurtigt skrue den på og forlænge stangen til dit behov. Udover det så følger der 4 forskellige børster med, som du ser her. Vi har til alt virke, både i hjørner, til de lidt mindre overflader, til de større overflader, men så også hvis du skal gå lidt mere grundigt til værk. Udover det, så har vi naturligvis også 2 forskellige klude. Vi har en lille klud, som kan bruges i køkkenet, og en stor klud, som kan bruges til gulvvask, eller vask ned ad en væg, før du skal male. Så har vi også 2 forskellige svampe. Vi har en fibersvamp og en blød svamp. Den bløde svamp den er super god til rengøring af spejle, badeværelseskabine osv., hvor fibersvampen den er fantastisk til komfuret eller ovnen. Udover det, så har vi den sidste svamp, som er en poleringssvamp. Den fungerer mega godt til både komfuret, men også spejlene, hvis du lige vil give den ekstra polering til det. Vores EasyBrush den virker så nemt, at den har 9 forskellige rengøringshoveder. De kan nemt monteres på EasyBrushen, så du kan hurtigt skifte mellem de rengøringsmidler, som du faktisk ønsker. Og udover det, så har vores EasyBrush, den har 2 hastighedsfunktioner. Den har en hurtig funktion og en lidt lavere funktion, som gør, at du kan passe din rengøring ind efter det behov, du har. Tak fordi du så med i den her video. Jeg håber, at det her gav et godt indblik på, hvad vores EasyBrush den kan. Hvis du har andre spørgsmål, så er du altid velkommen til at række ud til os. Så sidder jeg klar ved telefonen til at svare på eventuelle spørgsmål. Rigtig god dag.